Mogens, du er en del af Hornsyld Udviklingsråd, som har været i gang med at lave udstykning i Hornsyld af nogle nye byggegrunde. Hvad er baggrunden for det? Jamen det er jo, at vi som Hornsyld Udviklingsråd er en udspringer af Hornsyld Erhvervsforening. Og vi følte, at byen ikke kunne undvære, der var nogle byggegrunde i byen, og da der ikke på et andet tidspunkt var flere kommunale byggegrunde, så mente vi, at tiden var inde til, at man må se, om, hvis der var nogle erhvervsdrivende, der havde nogle, det vi valgte at kalde hjertepenge, og ville investere i nogle byggegrunde, i noget jord for det byggemåde, så vi havde nogle byggegrunde til salg her i Hornsyld, så mente vi, at tiden var inde til at gå i gang med det. Og det gjorde vi så derfor halvandet års tid siden. Ja, og hvordan er det så gået? Har der været gang i salget? Jamen, det er faktisk gået ganske udmærket. Vi har på nuværende tidspunkt 12-3 grunde og har en del forespørgseler på de næste, så vi er jævnt optimistiske. Så det er ganske udmærket, men vi selvfølgelig gerne have endnu mere gang ind. Vi vil gerne have gang med nogen med at bygge. Ja, er der planer om på sigt at have gang i mere? Helt sikkert. Det, vi mener, at Hornsyld er en by, der har så meget tilbud. Vi har en skole, vi har idrætscenter, vi har detailhandel, vi har alt det, der skal til for, at en by, der kan udvikle sig. Så vi tror helt sikkert på, at der kan komme flere grunde til byen. Tak skal du have.